Nu har jeg lavet 2 ureskiver. Fordi jeg skal lige lave 2 ure. Og så skal jeg skal lige have midten. Det var den der. Den kan så ikke nå ind til midten, den her, men det er der jo nok råd for. Det behøves heller ikke være så nøjagtigt. Skal vi bare lige have streget dem af. De der. Så tager vi lige sådan en pind her. Og det der, det er jo så cirka midten jo. Så skal der bores hul, der har jeg bordet, det lå sgu lige der. Så er de klar til at blive drejet. Jeg sætter så den der skrue i. Hvad hedder den? Kalder de normeskruen eller? Nej, jeg ved ikke hvad de kalder den. Og så kan jeg dreje den ren. Jeg har pinolen på. Den skulle godt nok nå at skæbe den her.
Ja, jeg laver lige den anden også bagside. Men det er jo ikke noget.
Ja.
Her er så det her ur her. Det skal jeg jo have sendt jo. Og der har jeg tænkt mig, hvordan pakker man det ind uden at ødelægge viserne? Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Men hvor er nu min kniv blev... Det blev sgu væk alt sammen for mig. Nå, det må jeg lige finde.